Vi spurgte tiden tilbage til den 25. januar 1937, hvor det splinter ny filmproduktionsselskab ASA har premiere på sin første film, En fuldendt gentleman. 1937's ordinære rutemaskine fra Frankrig ankommer til Københavns Lufthavn, og blandt passagererne er Spækhøger Mortensen, som har været på ferie i Monte Carlo, hvor han har sprængt spillekasinoets bank og nu vender hjem som millionær. I rollen som millionær Spækhøgeren finder vi Osvald Helmuth, succesrig revy- og teaterskuespiller, som nu også med rette kan kalde sig filmskuespilleren Osvald Helmuth. I Monte Carlo har Spækhøgeren truffet en vaskeægte, men falleret baron. Han blev spillet af Ungelav, og ham har Helmuth engageret til at lære sig at blive den fuldendte gentleman. Jeg må nu sige, baron, det er en umorlig spøjte, det her. Jeg mener, sådan noget at blive lagt mærke til. Jeg vil huske, Mortensen, man skal aldrig vise sin glæde for tydeligt. Det bliver folk bare ondskabsfulde. Ikke vise sin glæde? Er noteret. Jeg må altså sige, det er morgenen svært at være dagen her på rummet. Man kan faktum ikke tillade sig at sige sin, det som det er i mening. Han er her. Hvis jeg møder Hansen, og han er hundesyg, så er jeg altså bare med at sige, I hvor ser du rask ud, Hansen. Og kommer jeg selv, skal jeg få ham mod byen i sejbøb, og skal jeg bare se og se henrygt ud og lade som ingenting. Og så er det altså, man skal smile, når man helst har lyst til at greje, og man skal være lysvågen, når man helst har lyst til at falde i søvn, og være høflig med folk, man helst har lyst til at stikke pappers kringen. Morgenlig svært at bruge, men jeg skal gøre, hvad jeg kan. Jamen, Mortensen, de har jo gjort store fremskridt. Nå, så begynder vi. Den unge hyggepianist Karen Jønsson havde været med til at skrive filmens musik, men hun spillede også en af hovedrollerne og debuterede hermed som filmskuespillerinde. Nej, nej, Jørgen, den skal slet ikke spille sådan. Forstår du, den skal spille som om det var sidste dag i skolen. Blankt UG i alle fag. En lang lykkelig sommer, fuld af jordbær og kirsebær. På hovedet ned og en høstak lige ned i det bølgende korn. Nu skal du høre. Solen ligger over tårn og tag. Det er et dejligt vejr. Der er skønt på en sommerdag imellem grønne træer. Derfor vil jeg stikke hjemmefra uden at spørge om lov. Man må nemlig ikke glemme at der er sjov i den grønne skov. Jeg vil ud, jeg vil bort, jeg vil væk herfra. Bort fra mørke stuer, møl og julefluer. Ud til grønne marker, hvor de røde pyr, de står og sange buer. Jeg vil ud, jeg vil væk, jeg vil bort herfra. Ud hvor kilden klukker, ud hvor pigen sukker. Ud hvor spætten hukker løs i bakken, mens den gøj for træet kukker. Kuk, kuk, kuk. Dreng og pige morer sig med og uden ring. Og er der en ven til mig, så gør det heller ingenting. For jeg vil ud, og jeg vil bort, og jeg vil væk herfra. Bort fra byens skader med de grå facader. Ud hvor skovens fugle med os andre synger elsker og serenader. En frisk film, skrev en avis. Blæksprutten skrev om filmen, man kan da ikke beskylde dansk film for, at den ikke tør våge noget. I filmen En fuldendt gentleman er refrænget på en sang, Fidderullalej. Mine damer og mine herrer, efter den ældre dame der med fortænderne har deprimeret dem med sin kunst, vil jeg også gerne have lov til at give en lille god en. Det er, om jeg så må sige, succesernes succes fra Virtuelle Handlernes Revy 36. Den har det mere end fortræffelige refræn. Fitte rullalaj, fitte rullalaj. Og tag og synge med, hva? Det er ligesom, det er ligesom, det kvækker. Fitte rullalaj, det er morsomt. Kom så bare med, lad os høre. Den går på denne her. Dan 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 din dan dan dun dan da da dun da. Åh, er det ikke den her? Ja, det, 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 natten var kølig, og jeg var så varm, dengang jeg traf Agnete. Jeg var fra Herning, og hun var fra Tarn, men man kunne slet ikke se det. Og jeg lettede på låget og sagde, ej, ej, finde rullalej, finde rullalej. Selvom jeg hedder Jensen, så kaldte de mig, finde rullalej for Kajen. Og jeg sagde, vi må hellere følges, og ikke stå her og forkøles. Skal vi nappe et stykke med leverpostej? Fitte rullalej hos mig.
Dag Mortensen. Det var i virkeligheden en glimrende sang. Ja, tak. Det er meget pænt af den. Så der ikke ligefrem ud, som om det morede herskab, ikke? Luksus eller pragt er ikke findes, men den lave stue vil jeg mindes. Tit i min erindring vil det stå for mig. Vi får de film, vi fortjener, skrev en anmelder. Og skidt med Karen Jønssons gæver, og skidt med Unge Lavs besynderlige røst. Vi hygger os jo. Har jeg fået dig kær, vi sidder her i fred og ro. Kroen ligger langt fra Alfarvej. Ingen lyder os, når kun uret slår for dig og mig. Når jeg ser dine øjne, slår jeg mine ned, for de er så forfløjne, ja, det kærlighed. I et hjørne, i en gammel kro, man hinanden forstår, når hjertet slår, og man er to.